Britta Massen og Søren Gøtrup har gennem deres intensive arbejdsform og utrolig evne til hele tiden at inddrage forskellige vinkler på synet på omverdenen i deres værker, opnået en nærmest ikonisk position i dansk glaskunst. Ingen laver det, de laver, hverken her i landet eller i de nærmeste lande, jeg har haft lejlighed til at snuse til. Med deres skarpe blik på samtiden, ikke mindst på skiftet i teknologier og forbrug, for må de med humor og giver os billeder af den virkelighed, vi nærmest ikke selv kan se. Det er ligesom med udtrykket ikke at kunne se skoven for bare træer. Vi kan ikke overskue, hvad det er for et liv, vi forbruger for alle de burgers, chips, smartphones, biler med mere, vi fortærer i jagten på enten det rige, nemme eller gode liv. Hverdagsikoner. Hvad vil det sige? Egentlig meget banalt, er vi i dagligdagen omgivet af et hav af ikoner, Begrebet ikon er lånt fra den religiøse forståelse. I den ortodoxe kristenhed, i det ortodoxe ligger, at man ser det som det oprindelige og sande, men det er så en anden historie. Maler man helgenbilleder, og det gør man efter bestemte skemaer, således at de forskellige billeder gennem tiden ligner det oprindelige mest muligt og dermed fastholder den sande opfattelse. Dette det snævre begreb ikon bruger vi i dag for mange forskellige billedegengivelser, der, der repræsenterer det samme, altså gengiver noget, vi genkender, og kan forstå lige meget, hvordan vi vender os hen eller rejser et sted hen. Så når BMGS indbyder til en fortælling om hverdagsikoner, så er forudsætningen, at det er et billedsprog, der er bekendt i en afgørende udstrækning. Når man gør det, kan man tillade sig at give ikonet en drejning eller tillægge det er en betydning, der er anderledes, så vi udfordres, men samtidig er det en del af løsningen, allerede parat indlagt i de billedskemaer, vi bærer rundt på, og som har været i konstant udvikling siden barndommen. Og så kan man skabe sine egne ikoniske billeder, siger vi, på samme måde som vi genkender en Jørgen Bjørn Nørgaard eller Per Kirkeby maleri eller skulptur. Stilen er blevet ikonisk det kræver en blanding af stor teknisk indsigt og kunden og evne til præcisionsarbejde, at forene det til syneladende løsslåbende og humoristiske med gennemarbejdede værker, hvor hver enkelt del er helt i top. Det handler om at have både et kulturelt blik på verden omkring os, og samtidig kunne give dette bliks manifestation en poetisk udformning. Det er, hvad Brita og Søren kan. I humoren kan underfundigheden, ironien og den skæve vinkel finde sit udtryk og sit virkemiddel, og måske derved give os lidt bedre mulighed for at fordøje trashfood, som hotdogs er blevet udråbt til. Men pølsen er jo senere blevet skubbet fra tronen af burgeren som ikonisk fast food. Men det hele er stadig trash. efter så mange år. Jeg skulle eje millioner, hvis tårer var fuld. Jeg kan aldrig glemme dig. Et skænderi bliver vores.